Jeg vil introducere dig til afsnittet Lysanlæg, der i kapitlet Elektriske systemer i Autostartbogen. Der står her, at et køretøj skal være forsynet med lygter bestående af fjernlys og nærlys. For at markere køretøjets størrelse er det forsynet med positionslys for og bag. Det er typisk små 5 watt pærer i hver hjørne af bilen. Og på længere køretøjer, større varevogn og lastvogn er der også markeringslygter på siderne for at markere størrelsen set fra siden. I lysteknikken anvendes en del begreber og måleenheder. Det er de begreber, du kan se i boksen her. Og den, der er mest relevant for en øh, mekaniker, det er begrebet kandele. Og øh, hvis man kigger herude, så kan man se, at kandele, det er den lysstyrke, der udsendes, som set på tegningen her. Man har typisk et minimum øh, på en almindelig personbil på 10.000 kandele, som nær, øh, fjernlyset skal øh, lyse med, og det svarer så til 10.000 af de her enheder. Og typisk også et maksimum på 250.000. Der er forskellige måder at måle øh, lys på, og det fremgår så af de enheder, der er beskrevet under. På næste side, der er der en oversigt over de forskellige glødelamper, der fås. Og øh, for eksempel glassockelpæren her, øh, som bruges typisk til positionslys. Penolpæren bruges til indvendig belysning. Og forskellige former for bajonetpærer her, som bruges til stoplys og blinklys og lignende. Så er der halogenpærerne her. H står for halogen, og I kan se beskrivelsen her, at hvad det er for en beskyttelsesgas der er indeni øh, toglys og fjernlys H1 og H7 lige så vel som H3'eren også er brugt i nogen den øh, pære her H4 pæren er en kombination af nær og fjernlys som findes på rigtig mange biler det vil sige at den her pære det er en pære med to glødetråde i her i afsnittet øh, lygtindstilling der kan I fornemme asymmetrien herude. Og det vil sige, at asymmetrisk nærlys har den funktion, at den lyser længere frem i højre side af vejen, for at bilisten kan få øje på cyklister, fodgængere og ting og sager ude i kanten af vejen. Konstruktionen af lygter, Tegningen her den viser, at den her fjernlyspære den er placeret præcis i parabolens brændpunkt. Det vil sige, det er en beregnet position præcis i midten, sådan at alt lys bliver reflekteret fremad. Så øh, tråden øh, gløder og lyser både op i parabolen ned i parabolen, og alle lysstråler kastes sig frem. I kan sagtens øh, fornemme, at hvis pæren bare sidder en lille smule forkert, får skudt for lygtens brandpunkt, så får vi en forkert øh, belysning af vejbanen. Nærlystråden herover, den er forskudt fra parabolens brandpunkt, og det er meningen. Det vil så sige, at pæren er konstrueret på en ganske bestemt måde, som I kan se hernede, nemlig med et skærm nedenunder, altså sådan et skjold, sådan at tråden kun kan lyse op i parabolen, og dermed bliver lysstrålerne kastet ned på vejen, som det fremgår af tegningen den 15 graders forskel her det er den der er med til at danne asymmetrien som tidligere nævnt sådan at tråden øh, eller lyset rent faktisk lyser en lille smule øh, længere over til venstre i parabolen og dermed bliver kastet ned i højre side af vejbanen. Hvis man ser sådan en pære her i virkeligheden så ser den sådan her ud, øh, selvfølgelig monteret vandret i stedet for i lodret stående stilling som her, og der kan I sagtens se fjernlystråden der, nærlystråden her, skærmen, der er under tråden, og så øh, det øh, lakerede område her, sådan at tråden ikke kan lyse frem og dermed blinde. på diagrammet længere nede, der kan I få en fornemmelse af klemmebetegnelser på nær- og fjernlys, som der står her 56B, nærlys 56A, det er fjernlys. Og hernede kan I se tegningen af en kombineret nær- og fjernlyspære. Længere op kan I se blændekontakt til at skifte om fra nær- og fjernlys for eksempel. i undervisningsbankens afsnit øh, her hvis I følger stien her fra oversigt til hovedforløb mekaniker mekaniker firmamateriale og til sidst elektriske systemer vil I finde ind til en hel masse dokumenter og, hvor I kan blandt andet se den her lygteplakat fra Teknologisk Institut. Den plakat den beskriver den fagligt korrekte måde at indstille forlygter på på en almindelig bil. Der står her, det forudsættes, at bilen er normalt belæsset og dæktrykket er korrekt. Det vil sige, at bilens kørestilling vil være nogenlunde som vist på tegningen her. Så skal man indstille sit lygteapparat så at det står vinkelret på bilen, ligesom på tegningen. Og så skal man huske at nulstille den indvendige lygtehøjdejustering, hvis den er i bilen. Det betyder, at øh, den lygtehøjdejustering skal nulstilles, sådan at man har hele tiden mulighed for at skrue ned, hvis man læser bilen kraftigt op med øh, noget i bagagerummet. Så skal man tænde for fjernlyset, og så skal man starte med at justere fjernlyset. Og derefter så skal man kontrollere, at nærlyset passer. Og på tabellen her kan man rent faktisk se, at hvis man har en højde på 60 cm øh, på sin forlygte, altså ind imod forlygtens midte, vil man øh, skulle indstille sit lygteapparat til 1% fald. Langt de fleste biler de skal indstilles til 1,2%, netop fordi, at højden på forlygten den er ca. 50 cm i stedet for.